EU med 1-0, men på udvalget mod Karlslund.
Så det kan godt være, at man selv kommer til at betale, hvis man koster $10,000, så er det en del federe end at få 70% i dag et sted mellem de her 8 og 10.000 dollar om året for det hele. Så er det bedst case, at man prøver at huske godt, at